Velkommen til en ny uge. Ja, og vi er herude i den kæmpe store hvalpegård, hvor de lige får lov til at snuse lidt rundt Ronjas hvalpe. Ja, der er masser af plads. Og så synes de også, det er lidt farligt endnu. Men om en uges tid, så skal I bare se dem. Så render de rundt. Ja, vi har også Johannes med herude. Og det synes de bare er dejligt. Sådan en sød, rar dreng. Ja. Og vi er jo indkalde med den. Ja. Jeg er stadigvæk i den spæde start. Vi skal lige øve det lidt mere. Men de er gode. Man lige har den på korten, så skal man lige vaske hurtigt. Det skal man. Ja. Det er en god idé, når man har fokusen. Og det er der, man laver indkaldsøvelsen. Kom, kom, kom. Kom, kom, kom der. Ja, så kom der. Det var godt, du kom. Og vi øver også sit. Ja. Yeah. Og det vil sige, at de, der sidder pænt, det er dem, vi roser. Hvis man hopper op og ned, så overser vi bare. Ja. Yeah. Men det er så dejligt at være herude. Ja. Yeah. I den store natur. Ja. Yeah. Og når mor er med, så er der jo ikke noget, der er farligt. Johannes har lige den med grønt halsbånd her. Ja. Og får så lige en lille dans. Det gør heller ingenting. Ja. Det er dejligt at være på børnehænder, hva? Ja. Skøn dreng med masser af krøller. Altså ikke Johannes, men valpen. Kan du komme lidt tættere på, Johannes, så vi kan se ham? Er der lige en, der går efter dig? Ja, det er fordi han godt kan lide dig. Så følger han med, der hvor du går. Ja, yeah. Men du er godt nok dejlig, lille ven. Ja. Yeah. Her har vi skønne Otto, der synes, det er lidt farligt at være herude. Men det er også okay. Så det er godt, Johannes lige kan trøste. Ja, yeah. Du synes bare, det er rart at være hos Johannes. Ja. Yeah. Og som I kan se, så er han lidt fedt i pelsen. Og det er simpelthen stadigvæk det foder, der de tager bad i. Ja, yeah. Og det er lige blandt foder, der her fra morgenen. Godt, Johannes. Man må gerne være lidt bestemt. Det er en skøn dreng her. Med blommefarvet halsbånd. Ja. Kan vi få lov til at se ham lidt i ansigtet, Johannes? Ja, det er så fint. Ja, nu har jeg ham lige der. Åh, oh, godt. Hej med dig, ven. Og du er da også så smuk. Ja, det er du da. Ja. Vi skal snart ind i varmen igen. Har vi en dejlig dreng her med rødt halsbånd. Ja. Hej med dig, ven. Ja, yeah, også masser af fine krøller. Ja, yeah, hun er så skøn. Halen den går bare rundt som en lille propel. Ja. Yeah. Johannes vil lige vise, hvordan man laver ro på armen, og det er sådan, de spræller lidt rundt. Det er sådan en øvelse, man kan bruge, når de bliver, når de får dem hjem også. Ja, yeah. Så holder man bare en hånd, indtil de er rolige. Og belønningen for at være rolig, det er at komme fri igen. Ja. Yeah. Det er sådan en god lille teknik, vi bruger. Ja. Ja. Hej, hej familie. Man kan lige finde mor herover, selvom mor ikke har tid til at stå stille. Ja. Vi er den skønneste lille dreng her. Ja. Bare stå stille, Johannes. Ja. Hej med dig, lille ven. Ja. Du er så dejlig. Ja. Og selvom de ryster lidt og synes, det er lidt farligt at være herude, så er det faktisk utrolig vigtigt, at de kommer ud og mærker naturen og temperaturens fald. Ja. Ja. Skønt lille dreng, vi har her. Det var drengen med orange halsbånd. Så har vi også en skøn lille dreng her. En lille blank en tand dreng. Ja, og vi får en krammer. Ja, det er dejligt. Ja. Og vi ser dig i hovedet. Hej med dig, ven. Jeg skal lige have fokus her i alt det sorte. Ja, han er så smuk, ham her. Virkelig en dejlig dreng. Ja, og det er godt, vi giver noget ro her. Ja, det gør vi lige. Der er vi en skøn dreng her med orange halsbånd på. Ja, altså. Hej med dig, ven. De er meget forskellige, de her hundevalpe. Og det er bare sådan en spændende kul. Ja.
Ja, jeg skal lige have fokus på dig, ven. Ja, det skal vi da. Ja, hej, ven. Nå, må lige få en krammer. Ja, det er godt. Ja, det er så godt. Har vi en skøn lille pige her? Og Tobias? Ja. Hej med dig, lille snut. Ja, hej med dig, lille snut. Hvor er du der? Hvor er du dejlig? Hvor er du dejlig? Ja. Kan du også sige hej til din familie? Du vil gerne bare putte med Tobias. Det er da også rart. Ja, det er da også rart. Lige se, om I kan få fokus i ansigtet her. Det kan være lidt svært med de her mørke valpe. Ja, der kom du. Kan du vende hende lidt om, Tobias? Hun vil helst ikke filmes. Men du skal lige sige hej til din familie. Ja, åh, det var godt. Og Ella, hun står her med smukkeste Sally. Ej, vi prøver lige at få fokus på dig. Der var du lige, din smukke smuk sak. Ja, det var du lige. Du siger hej til din familie. Og du kan også vinke. Det er fantastisk, hvad det kan. Med lidt hjælp. Ja, ja, hun er bare dejlig. Ja, lidt koldt herude, men det er også okay. Ja. Hej hej, familie. Ja, det er bare dejligt at være herude. Ja. Yeah. Fandt du lige en lille valp mere? Åh, det var godt. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Om en uges tid, så vil jeg opleve en kæmpe udvikling. For det her, hvor det er sådan lidt farligt, og vi piver lidt, og synes, det er sådan lidt skummelt det hele, så sker der bare en kæmpe ryk her til næste uge. Ja. Ja. Velpene, det var godt. Godt, du kom. Rigtigt til det. Du kommer også. Ja, det er virkelig også godt. I kommer der. Det var godt, du sidder så pænt. Kommer du der? Kom, kom, kom. Yay, yeah. Kom så der. Med de her skønne billeder vil vi gerne sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med. jeg synes, det var lidt farligt. Det var lidt farligt. Godt, du kom. Ja, godt, du kom. Ja, det var godt, I kommer. Vi brugte den lyse, glade stemme. Ja, det gør vi. Hej, hej. Det var godt, du kom. Åh, så dygtig. Åh, så dygtig til at komme. Nu står Johannes lige her ved siden af mig med en skøn lille dreng på armen. Ja. Kan I alle sammen have det rigtig godt? Og fortsat god vinterferie. Og du vinker. Det er flot. Hej hej.